nu hvor vi er kommet over 10.000 fod, så må det jo godt være højt belagt. Så er det da tændt mikrofonen mere end fordelen i hvert fald. Take off, flight deck, jeg sagde sidst, den cockpit der, men ja, det er altså, det er nice, sådan, FMS klar, og vi er med CA-panelen, der er ikke noget, der lyser, som skal lyse, landing light stiger, on, flap, slap stiger, sat til 15, 3 minutter, 8, Ignition selector, den skal i on. Sådan der. Radaren, den er on. FMS runway update, det behøver vi ikke. Vi er på bridge. Der er vi pending på den. Prepare for takeoff. Before takeoff, checklist complete. Take off there.
take off. Vi siger motoromdrejning på 1,3. Cirka. Det er helt ved siden af, at data ser pænt ud. Vi siger autotrop. Take off thrust 6. Speed alive. 80 knots. Flight director. Laptop. Pilot on. Airtrack in that flight. After takeoff landing gear up, flaps, flaps. Up, up, light extinguished. Spoiler lever disarmed. Hydraulic pump switches. Off, off, low, low. Fuel tank pumps. Som det skal være. Engine ignition selector. Off. Fuel heat. Ikke crouch. Seatbelt lights. Ja, den er lidt. Flap take off selector, den er bestowed. Engine sync selector, den sætter vi til get it. Take off climb checklist er complete.
Hej Melissa, kunne du ikke sørge for lidt mad til mig? Jeg kunne godt spise noget. Nu hvor vi er kommet over 10.000 på, så må det jo godt være højt belagt, hvis du kan finde det. Tak. Hej, tak skal du have. Nu skal jeg lige række morgen efter dig. Det ser da godt ud, som det er sagt. Tak skal du have. Ej. Og to stak chokolade og lidt rejs og sådan noget. Nej, det blev godt det her. Tak skal du have. Okay, så er der noget ved at føre med dags. On behalf of this crew and for all of us at Diamond Air Express, we appreciate your business and look forward to seeing you again soon on another Diamond Air Express flight in the future. Enjoy the rest of your day.